Moin. Ja, det plejer vi at sige her. Det betyder både farvel og goddag. Moin. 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 Hallo. Jeg er jo læge. Hvad fanden laver du? Han forsvandt. Forsvandt? Som man nu forsvinder her. Lander der noget, du ikke har forstand på? Snakker med et eller andet? Ja. Der sker nok bare ikke så meget, så det gør noget.